Hej og rigtig hjertelig velkommen til en ny sæson her fra Golf med M. Hvis du vil have gratis tips og tricks til dit golfspil og få marginalerne på din side, så er det bare med at følge os her på Golf med M. Som sædvanlig er det PGA Pro i Himmelbjerg Golfklub Michael Juhl Dalsgaard og TPI-certificeret fysioterapeut Maja Giver, der er eksperterne inden for golf. Jeg er forsøgskanin og jeres vært, så skal vi ikke bare se at komme i gang med sæsonen 2019? Jeg har haft lidt problemer omkring min putning, både sidste år og de er sådan set fortsat i år også. Så der synes jeg, at vi skal starte med en øvelse. Michael han viste mig sidste år, som jeg godt vil dele med jer. Vi nåede bare ikke at få den ud sidste år. Så skal vi ikke tage at få Michael på banen, og så lad os få en rigtig god sæson 2019. Here we go! Hej og endnu en gang velkommen til Golf med M. I dag der skal vi se lidt på en potteøvelse, Michael han vil vise jer. Blandt andet fordi, at jeg har haft utrolig svært ved at være stabil omkring min potning. Så det håber jeg, at den her øvelse, Michael nu vil vise os, kan hjælpe mig lidt med, og kan hjælpe jer lidt med. For jeg er sikker på, at der også er nogle af jer, der sidder derude, der kan genkende til det. Så Michael, værsgo. Tak. Jamen, en af de her øvelser, jeg vil vise i dag, det er en meget simpel øvelse, som alle kan stille op, når de er ude at træne. Det kræver, at man har 4 tees i sin bag. Og grunden til, at man træner med de her tees, det er også en af de mest brugte øvelser af alle turspillere, vil jeg tro, når de står og træner på putting greens. Jeg har i hvert fald set den flere gange også til store turneringer, hvor de har sat dem op på putting green, inden de går ud og spiller. Grunden til, at man laver den her øvelse her, det er, at man bliver bedre til at slå et lige putt. Og så kan man sige, hvad skal man bruge et lige putt til? Det er jo sjældent, at vi har et lige putt ude på banen. Jamen, det er mere det her med, at hvis jeg kan slå et lige putt hver evig eneste gang, jeg stiller mig op, så er det kun et spørgsmål om, at jeg så sigter et stykke venstre eller højre om, hvis der er et fald. Og hvis jeg så kan sætte den i den rigtige retning, og så til sidst putte den rigtige fart på, jamen så er det, at jeg begynder at hole flere putts. Jeg ser rigtig mange, når jeg er ude og spille med dem ude på banen, at hvis man er i deres linje og ser, hvor putteren den sigter hen, så står jeg tit og tænker, okay, det her det er virkelig godt læst. Den er fuldstændig lined op i den rigtige linje. Og når folk så begynder at svinge putteren hen imod bolden, så får de ændret deres køllehovedes retning, og så misser de putten. Det vil sige, at de formår ikke at slå et lige putt i den retning, de har sigtet. Og det er den her øvelse med til at gøre en bedre til. Øvelsen går ud på, at man liner to tees op, sådan at putteren lige kan være inde imellem her. Og så kunne man jo starte med at stå og lave nogle pottesving her, hvor man får trænet, at man kan svinge potteren igennem porten, uden at ramme de her to tees. Så er jeg allerede, hvad kan man sige, styr på step 1. Step 2, det er så, at man sætter to tees cirka en fods bredde her foran den anden port. Og den port her, den må ikke være bredere, end at bolden lige kan komme igennem. Det man så begynder at få noget feedback på nu, det er, at hvis jeg kan svinge potteren igennem første port, og samtidig med, at jeg fører den igennem første port, kan være vinkelret med køllehovedet hernede, sådan at bolden den ryger igennem næste port, så har jeg slået et lige pot. Det vil sige, at hvis jeg laver bare en lille bitte fejl her, selvom jeg kommer igennem den første port, nu kan I prøve at se her, hvis jeg får drejet køllehovedet bare en lille smule skævt her, så rammer jeg tien. Og hvis jeg rammer tien allerede efter en fods bredde her, når den når hen til hullet, selvom det ikke er et længere pot end lidt over en meter, jamen så vil jeg være uden for hullet til venstre. Det samme vil ske, hvis jeg rammer den højre tee. Hvis nu jeg kan stå og træne her, hvor jeg så kan ramme igennem første port, når jeg kommer ud igennem anden port. Hov, det var flot vist det der. Prøv lige igen, se. Der skal fuld koncentration til her, for at det lykkes. Her der potter jeg igennem første port. Jeg holder køllehovedet fuldstændig vinkelret over til næste port. Bolden går igennem her.
Og hvis jeg så har indstillet teasene rigtigt fra starten, jamen så kan jeg faktisk begynde at se, at hvis jeg kommer igennem de her to porte her, og jeg har den rigtige fart på, jamen så vil jeg kunne stå og lave 100 træk af dem her. Er det her kun med retning, man øver her, eller er det også boldtræffet, eller hvad man skal sige? Jamen, der er både, man kan godt høre og mærke, om man har et ordentligt boldtræf. Og farten. Farten, den finder man ret hurtigt ud af, når man står med den øvelse her. Og får den doseret, hvad kan man sige, med den rigtige fart hen til hullet. Og der vil jeg nok prøve at slå de her pots, sådan at den ikke bare lige falder ud over kanten af hullet. Den må godt være slået en lille smule frisk, fordi det hjælper også på en anden ting. Det hjælper på at holde retningen på bolden. Selvfølgelig skal det ikke være overdrevet hårdt, fordi så, hvis jeg ikke rammer den rigtige linje her, jamen så har jeg et pot, der er lige så langt over på den anden side af hullet. Men vi ved bare, at man holder flere pots, hvis vi har det her lige sving. Og det er, I er måske også undret jer over nogle gange, at når man ser golf på tv, at alle proerne, de har de her streger på bolden. Jeg har set rigtig mange klubspillere i dag også, som bruger de her streger. Men grunden til, at de bruger de her streger, det er, at hvis de har trænet det her perfekte lige sving, og de kan slå bolden snor lige hver gang, jamen når de så liner op, hvor vi ikke har de her tees her, jamen så handler det om at få læst green rigtigt. Når jeg så har læst green, så lægger jeg stregen i den retning, jeg gerne vil sende bolden afsted i. Når jeg så har besluttet mig for, hvad retning bolden skal sendes afsted i, så liner jeg potteren op, sådan at den sigter i forlængelse af den sorte streg på bolden. Og hvis jeg så igen kan slå det her lige pot, som jeg lige har stået og trænet, så holder jeg de her pots langt oftere, end hvis at jeg ikke rigtig har styr på min retning. Men man kan have sigtet fuldstændig perfekt, og så kan man sagtens nå at få den slået skævt, hvis ikke man er dygtig til at holde potteren vinkelret på det, vi gerne vil potte efter. Så en fantastisk øvelse. Og meget simpel også. Og meget simpel. At sætte op. Så, kan bruges overalt. Ja, ja. Så kom ud og få tegnet på jeres golfbolde, så I kan sørge for at sigte lige. Det skal jeg i hvert fald også have gjort. Så tusind tak for den øvelse, Michael. Så får I marginalerne på jeres side jo. Det er jo det, vi gør. Ja. Det er rigtigt. Vi ses næste gang. Hej. Hej.